Langt hår. Kæft så godt. Langt hår. Det er pisse fedt, synes jeg. Jeg elsker det. Det er pisse dejligt. Bare følelsen af at have over hovedet. Hurtigt kedelig update video. Så jeg tænker, fordi der er mange, der har spurgt mig. Christian, hvordan sætter du dit hår? Og så tænk. Jeg er bare så bange for... Det er fordi, at jeg er så bange for, at man hiver øje for... Hiver håret ud? Ja. Ej. Ej, men det ved... Før det der havde jeg også langt hår. Det er sådan, hver gang jeg bliver sådan træt af mit hår, så går jeg bare, når jeg klipper kort hår. Det er også rimelig tykt, faktisk. Ja, slidt. Også det. Ja, det er sgu sket noget her. Jeg synes bare, jeg trængte til at blive klippet, og det har jeg virkelig rigtig lang tid nu, fordi mit hår blev bare så grimt og langt. Ja, grimt, det ved jeg ikke, men blev det bare var for langt og pjusket og slidt. Jeg har sgu egentlig altid været ret glad for mit hår. Jeg har simpelthen været sygt bange for, at en eller anden dag, så mister jeg det, fordi at det ligger måske til familien eller et eller andet. At jo ældre jeg bliver, så ja, det er jo det, der sker, når man bliver ældre. Men mit hår, det er sådan rimelig, jeg har sådan rimelig meget hår stadigvæk. Og jeg føler lidt, at der skal ske noget nu her, fordi at jeg, ja, for det første, jeg håber, at I er kommet rigtig godt ind i det nye år. Jeg skal simpelthen til at ændre nogle ting, altså sådan inde i mit hoved. Og når jeg for eksempel laver en cykelchallenge, og så efterfølgende fejler den fuldstændig, så mangler jeg et eller andet, der virkelig kan sådan holde mig selv. Altså, jeg er færdig med de der challenges, i hvert fald lige for nu. Jeg skal ikke til at løbe 10 km hver dag, jeg skal ikke til at cykle 1 km. Okay, det er måske lidt nemt, det kunne jeg godt finde på. Jeg har ikke lyst til at filme nogle af de her challenges lige pt. Jeg har en challenge, der jeg tænker, det kunne være sjovt at filme, men det har ikke noget at gøre med sådan noget sport eller noget som helst. En anden ting, det er, at det jeg prøver at fokusere på her i det nye år, det er mit nytårsforsæt. Det er simpelthen, at jeg prøver at arbejde lidt mere på, hvordan jeg kan sådan holde den kørende i lang tid, og det skal blive en del af min hverdag, i stedet for at det bare bliver en måned, eller et halvt år, eller et år, som jeg har gjort førhen, hvor jeg ikke drak alkohol i et helt år. Alle de her små challenges kunne jeg godt tænke mig ligesom at blive til sådan en del af en hverdag i stedet for, så jeg ikke æder sygt meget junk food og ikke gider at cykle. Altså, og så en anden ting, det er mit hår, mand. Dengang jeg cyklede en time hver dag, det blev simpelthen så vådt. Så jeg tænker simpelthen, at jeg lige giver en god boost, og det er simpelthen at klippe mit hår af. Og jeg synes, det er mega mærkeligt, for jeg har altid bare været sygt glad for det. Altså, sådan, jeg har altid været mega bange for det. Jeg har aldrig prøvet at have helt, helt kort hår. Og det bliver sådan en del af den her sådan mindset, jeg prøver at give mig selv. Den her indre challenge, at nu ryger det væk. Fordi at hver gang jeg kigger mig selv i spejlet, for eksempel det er, når jeg har lavet de her challenges, jamen, så ser jeg egentlig bare mig. Men nu ser jeg en, der virkelig sådan, nu mener jeg det fandme. For mig selv. Jeg lover ikke nogen noget ud over mig selv, så det tror jeg lidt, jeg har brug for. Og det er ligesom en fed måde for mig at skyde det nye år af, og virkelig prøve at give mig den her personlige challenge. Smuk, vil du ikke klippe mit hår af? Ej, det kommer til at se værst. Altså på helt seriøst, på det se mig. Altså min hovedbund her, eller ikke hovedbund, men altså jeg har sådan lidt en hår i panden. Må jeg være ærlig? Ja, selvfølgelig. Jeg tror ikke, det bliver flot. Nej. Det tror jeg simpelthen heller ikke. Det har altid været en del af mig, føler jeg, og det er jeg bare træt af. Nu skal jeg simpelthen bare give en skalle med ligesom at komme ind, spise pisse sundt, drikke sygt meget vand. Jeg drikker 2 liter vand om dagen, og det har jeg gjort siden den første. Jeg tisser rigtig meget. Jeg har virkelig bare sådan fået en åbenbaring på mit helbred, netop fordi at Amanda og mig vi ligesom er gået igennem den her mega nederen situation, at vi desværre har tabt et barn. Det, jeg ved godt, det lyder sådan mega underligt, men der, altså, det er bare, det er sgu lidt underligt. Altså. Og jeg ved godt, det måske lyder sygt mærkeligt for nogle af jer, men så er det fordi, I ikke følger os på Instagram. Eller følger Amanda, fordi Amanda har faktisk lavet en video, hvor hun forklarer rigtig meget om det. Det kom jo slet ikke af. Jo, altså det kan jeg prøve. Ah. Rydder meget af, smuk. Ej, det gør dig fandme, smuk. Ej. Jeg kan i hvert fald ikke gøre noget nu, kan man sige. Ej, det er godt nok kort. Jeg har aldrig haft så kort hår før, jeg mener det. Altså, jeg har altid haft mega tykt hår. Og det har jeg været ret blæst med, føler jeg. Det er også derfor, jeg igen har været mega bange for, at det lige pludselig bare skulle væk. Fordi jeg har altid været vant til, at der har været meget hår på mit hoved. Og jeg har virkelig synes for rart. Da jeg sagde det her i går, smuk, så var jeg sådan... Jeg mente det virkelig meget, men da jeg vågnede, så var jeg sådan... Jeg ved det sgu ikke helt. Ja. Men nu er jeg sådan... Jeg blev nødt til at stick with it. Altså, jeg havde aldrig nogensinde regnet med, at jeg nogensinde skulle gøre det her. Og det værste er, når jeg har set alle andre YouTubere, sådan Rasmus og alle mulige andre, der har gjort det her, så tænker jeg, åh, det klæder dem sygt meget. Det ser meget godt ud. Det ser da meget fedt ud. Og så er det bare sådan... Men det kommer ikke til at gøre med mig. Allerede nu, der føles det jo helt bart her, og det er det, jeg ikke kan lide. Jeg skal virkelig bare fokusere på at sidde på den cykel, lave nogle armbøjninger, alt muligt, så jeg kan virkelig få sådan en nice system. Sådan, det har jeg virkelig brug for. Men det er jo ikke, fordi det er sådan sindssygt kort. Det er i hvert fald ikke at blive bebobbet, som min far har vil sige. Jeg ved fandme ikke, hvad jeg ligner, mand. Jeg tror, det her er det rigtige, vi gør os nu. Det er i hvert fald det rigtige for mig, kan jeg mærke. Lyst ja, altså... Og det kan man se på håret. Ja. Det er det. Jeg glæder mig til, at det vokser. Altså, jeg glæder mig allerede til, at det kommer til at være sådan, at jeg får hår her ovenpå igen. Jeg ryger også bare direkte ned i nakken på mig. Ui, der kom meget.
Men igen, altså lige nu synes jeg virkelig, det er rart. Altså jeg kender jo mange, der for eksempel har tabt deres hår, dengang de var sådan noget 17. Så skal jeg bare være glad for, at jeg kan altså vokse det her hår ud. Altså, ja, det må gerne gå i gang. Men hvad synes du, smuk indtil videre? Jeg synes ikke, det er så slemt, som jeg har jo fundet. Okay, altså det eneste, jeg tænker, det er så længe, at du kan holde ud og se på mig, så er jeg glad. Og en helt anden ting, det er, at altså, man kan også gå med hat. Det er også det, jeg har ret meget til at tænke mig, når jeg ikke er hjemme. Det er bare at have en hat på, hvis jeg er udenfor. Godt nok en speciel følelse, det her. Det der er mest irriterende lige nu, det er faktisk bare håret i nak, eller min nak. Det eneste, jeg har hørt, det er, at man faktisk godt kan finde på lige at altså sådan, ikke få sit egen hårtype tilbage, når man faktisk har bebobbet det hele. Ja. Det er jo heller ikke fordi, det er 3 mm jo. Altså sådan, nej. Med den her millimeter her, så tager du heller ikke så lang. Så tager du heller ikke så lang tid for det sådan at gro nogenlunde ud igen bare. Nej. Altså 17, på overvej dem, der får 3 mm, ikke? Ja. 17, det fandme godt nok meget i forhold til. Men det ser stadigvæk sindssygt tynd ud. Nej, ikke tynd, hvad hedder det nu? Kan du langt, eller hvad? Ja. Hvorfor er den kamera, den prøver at fokusere efter mit øje, men den rammer heroppe nogle gange. Sådan, hvad er der deroppe? Lige sådan en Lego brick. Sådan en Lego man. Sådan, man lige kan tage håret af. Nå, jeg tænker faktisk, at det var det. Nu har jeg simpelthen... Ej, der er noget her, var smuk. Tror du ikke det? Eller hvad? Det er jo... Jeg tror ikke, man kan få fat i det, skal. Nå. Så vil jeg sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, at I alle sammen er kommet rigtig godt ind i de nye år. Lige så godt som mig. Nogle gange så skader det sgu ikke at gøre noget, som skræmmer en lidt. Og det her har virkelig skræmt mig. Jeg er klar til et år med en masse fokus på mig selv. Og fokus på ligesom at skabe en bedre hverdag for mig. Men også bare generelt. Jeg lover, at jeg nok skal have hat på, når vi ses. Vi ses. Pet. Ej, den her pet vil gerne lige det samme mere. Hey alle sammen. Jeg er lige tilbage hurtigt her. Jeg var lige vise jer, hvordan det egentlig ser ud med hat. Fordi det er altså det, jeg kommer til at gå med mest. Og hvordan det egentlig ser ud dagen efter. Fordi det er dagen efter lige nu. Jeg sidder og klipper videoen her. Og for at være helt ærlig, jeg ved ikke helt, hvad det var, jeg lige tænkte. Udover selvfølgelig det, jeg prøvede at forklare i videoen, men det er ligesom... Jeg ved godt, det virkelig bare lyder mega mærkeligt, men for mig så giver det bare sygt god mening. Og det er egentlig lidt det vigtigste. Sådan, hvis det giver mening for en selv, jamen så skal man bare gøre det. Og jeg synes egentlig, det er lidt rart indtil videre. Man skal ikke rigtig så meget i bad. Eller jo, man skal stadigvæk i bad. Men det er nemmere i hvert fald. Det tager ikke lige så lang tid at tørre håret. Så jeg er faktisk lige ved at dyrke motion. Jeg har allerede forbrændt de første 880 kalorier. Plus jeg har tyllet en masse vand. Stadigvæk i gang. Så jeg er sådan rimelig godt set. Vi er stadigvæk også lige kun et par dage inde i januar måned. Men det er bedre end ingenting, okay? Det er ikke meningen, at jeg skal se sådan her ud for evigt. Det er bare en midlertidig proces. Og jeg synes, det kunne være lidt sjovt at prøve igen. Der faldt sgu lige et hår ud. Hvad sagde den? Hvordan kan der overhovedet det? Men ja, det er godt nok specielt lige at se, hvordan ens hovedform faktisk er. Og ens hairline og alt muligt. Det er sådan... Weird. Det her er en totalt frisk start, som Amanda også lige nævnte i videoen. Så må vi se, hvad der sker. Jeg glæder mig i hvert fald til det her år. Jeg tænkte i hvert fald lige, at jeg lige ville sådan komme med en lille melding her til sidst. For ligesom at sige, at dem, der følger med på Spillian-kanalen, der kommer Spillian-videoer. Og jeg ved godt, det er sindssygt længe siden. Men som sagt, så har Amanda og mig gået igennem lidt et øv. Så det var lidt træls at sidde og... Altså ikke med mig og Amanda, men noget, vi har prøvet at... Vil du have at se Amandas video? Tak fordi I så med. Og I får sgu lige en ny pet. Og ved I hvad? I får sgu den her pet. Pet alle sammen. Det fungerede lidt bedre i mit hoved, det her.